Hej. Jeg vil i dag introducere de 3 nye pop-up telte fra 4Bikers. Vi har 3 forskellige varianter. Vi har miniteltet på 3,5 kg til 2 personer. Så har vi mellemteltet til 3 personer på 5 kg. Og maxi-teltet til 4 personer på 8 kg. Jeg vil nu lave en demonstration af, hvor let det er at slå miniteltet op. Så er der ud med at tage det ud af posen og tage spændebåndet af. Så skriver man teltet ud, og sidestængerne slår man ud til siden. Så har man fat i toplåsen, løfter den op i hovedhøjde og låser den ved at trykke sammen. Og hvis benene ikke folder helt ud, så tager man bare lige og kigger den ud. Så tager man og sætter toppen på teltet. Og så slutter man af med at sætte pløkkerne i, og så hvor let var det. Nu når teltet er blevet slået op, vil jeg vise nogle af finesserne ved det. I hver side af teltet er der monteret luftkanaler. I alle hjørnerne er der stormbarduner. Når du så lyner op på teltet, kan du se, at det er blevet lavet i et dobbeltlags materiale, som er åndbart og vandtæt op til 3000 bar. Når du lyner andet lag op, kan man se, at der er monteret et myggenet inde bagved. Inde i teltet er der i hver side en lomme. Skulle man være i tvivl om, hvordan man sætter teltet op eller tager det ned igen, så er der inde i teltposen syet en instruktion i. Bag ved mig har vi så vores mellemstore, hvor der er plads til 3 personer. Udenpå er der en lille fortelt, hvor man kan have sin bagage stående. Og teltet bliver slået op på samme måde, som vores lille telt gør.